Bondo. Jeg står her som en anden idiot og spilder den bedste årstid. Det er nu, kinderne blusser, kødet er lystigt. Bjørneportrætter er højeste mode i hele Nordeuropa, herr de Schinkel. Hvor er min kusine? Hun er ude og longere sin hest. Nej, hun laver da ikke andet end at rende rundt med en skide hest. Her, der er en kaptajn Kalen, der er i færd med at bygge et hus ude på heden. Kongens hus, kalder han det. Jeg synes, du sagde, at der ikke ville komme flere tosser ud på heden. At det var et spørgsmål om tid, før vi kunne købe det hele. Kalen. Ja, Ludvig Kalen. Find ud af, hvem han er. Selvfølgelig. Jeg har fået bedre stuning i herren. Hvis de havde købt en ko, havde vi haft tykkere mælk. Hvad skal jeg til en ko? Hvis jeg skal holde huset i deres høje standard, skal jeg bruge en ko. Jeg har lavet et uførligt regnskab over mit budget herude. Måned for måned, uge for uge. Hvis jeg havde vurderet, at der var brug for en ko, så havde der været en ko. Så bliver det ikke bedre.